What's up, folkens? Ja, jeg skal bare vise jer en rundtur. Det er bare det. Ja. Okay. Her er vores medarbejder Emil. Hej. Og han er i gang med nogle YouTube ting. Jeg skal lige til at vise jer den nye video. Okay, han er ved at sætte en video op. Okay. Det hele startede med, at jeg, min køn dreng, spurgte om besøg, spurgte om sove hos ham her. Vis den rundt om værelset. Okay? Ja, og vi har lavet en hul, kan man sige. Det hele startede med en Mac. Og så lavede vi det bare derfra. Og I kan se, at vi har haft gang i nogle ting. Der. Okay? Det er nok. Sådan der. Nu må jeg ikke gøre mere. Okay? Du må ikke se det. Så jeg håber, I subscriber og alt det der. Og jeg vil gerne sige dem, der har en kanal, like og dislike. Vi siger noget om jer. Like og dislike, fordi vi vil gerne vide, om vi gør det rigtige, eller om vi gør det forkert. Okay? Ses, gutter og gut.